Hej til YouTube og velkommen. I går udkom The Heist DLC'en, og ja, det er en vildt fed DLC, man kan røve banker og alt muligt. Og ja, i den her video vil jeg bare lige vise jer alle maskerne, der udkom. Alle de nye masker og alt det nye tøj, der er udkommet. Og ja, jeg har lige tjekket lidt ud, de er pænt fede, så. Ja, jeg synes bare, I skal se det selv, og drop a like, hvis I kunne lide den, og subscribe, hvis I vil se mere. Og så ses vi bare i næste video.